sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg min kusine Karoline med, og vi skal lave sådan, hvem spiser det fast. Vi har noget pasta, noget rugbrød, noget syltede agurker, noget vand, noget kokosstrimler og noget candyfloss. Og ja, det er egentlig bare, hvem der spiser det fast. Men Karolines Instagram-navn kommer lige ind her. Vi vil egentlig bare til at komme i gang. Hvem tror du vinder? Og vi har sat os op, fordi vi gider ikke have det snas her skylden. Vi går bare i gang. 1, 2, 3 nu. Ja, hvor klamt det her. Den er kusten, jeg har taget. Ja, den er mega dårlig. Måske på den. Nej, jeg får vinder. Nej, nu har jeg. Jeg gider ikke. Der er kokossukker på. Hvad er det så smidt derud? Hader det her. Ja, det er det værste. Nu er Agnes jo. Ej, hun bliver jo helt sikkert. Jeg begynder mig med i munden. Så er det min sidste. Ej, er det? Ej. Một phần không? Det var alt for den her video. Tusind tak for det, der var med. Vi får nok nogle flere videoer med Karoline her. Så ja, tusind tak for at I så med, og tak for alle abonnenter.